Børlund Kloster, så er det nu. Giv os et svar på, om der er et liv efter døden. Jeg tror ikke på det. Der er et eller andet herude, hvad var det? Jeg så alt! Så nu, det gør I simpelthen ikke mod, hvad det der. Den her video, den er ikke lavet for at skræmme jer. Den er lavet for at finde et svar. Hej Michael! Velkommen til! For et par måneder siden besøgte jeg Michael, som mener hans lejlighed er hjemsøgt. Han viste mig en overvågningsvideo, han havde, hvor noget uforklarligt skete. Der er nok nogen, der vil sige, at det er støv og ting og sager, der flyver rundt. Men jeg har eddermame aldrig set et stykke støv tænde en sensorlampe. Det gjorde mig selvfølgelig voldforvirret. For jeg tror ikke på spøgelser og ting imellem himmel og jord. Men det gjorde mig nysgerrig. Så jeg tog kontakt til to professionelle spøgelsesjæger, som også har deres helt eget spøgelsesjægerprogram på TV2 Nord, hvor de flere gange har oplevet uforklarlige ting. Måske de har et svar. Jeg tog Michael med mig til Aalborg for at mødes med dem. De tog os med os hen til Danmarks mest hjemsøgte sted, Børlum Kloster, i håb om at skaffe et bevis til os. De fortalte faktisk, at Michaels overvågningsvideo var noget imellem himmel og jord. Det er noget med et eller andet sådan. Ja. Det ser sådan ud. Det er jo også under dine fødder her. Er der jo også. Der ligger også lige. Ej, lad nu være. I kan se hele videoen nede i beskrivelsen, så vil I også meget bedre forstå den her video. Velkommen til. Det første, der skal ske i morgen, det er, at du skal lægge din telefon her, fordi yes. Den må vi ikke have med. Fordi den kan gå ind og forstyrre de her fine apparater, vi har. Så kan du heller ikke ringe til din mor, når du bliver bange. Nej. Hvordan kommer jeg så i kontakt, hvis jeg nu sådan, hvis der sker eller andet? Det kan du ikke. Tak, nej. Vi er her, og vi passer på dig. Ja, det har jeg også godt med at gøre. En meget vigtig ting, når vi går over i kirken, det er, at du må ikke løbe. Uanset hvor bange du bliver, så må du aldrig løbe, fordi der er helt mørkt. Og så er det forbudt at sige bø til hinanden, fordi vi gør det her seriøst. Når vi gør det her, så er det vigtigt, at vi stoler på hinanden, fordi vi skal ind og gøre noget, der er ret grænseoverskridende. Du må ikke sige bø, Michael. Michael, han har det med at sige bø. Ej, Michael. Nu kører vi det her over i Night Vision. Okay. Det her kamera, det kan filme i mørke. Vi skal over i kirken, hvor der er helt mørkt nu. Jamen, hvad skal vi over i kirken nu? Nu skal vi finde spøgelser. Okay. Jeg har nøjeren. Man siger, at hvis spøgelserne fysisk var inde i kirken, så ville der være så mange af ruderne, de ville springe. Så mange spøgelser er der på Børlum Kloster. Altså, jeg håber faktisk på, at vi får fat i nogle spøgelser. Åh, her. Michael, kom her. Du skal være tæt på mig. Vi er jo kommet ind endnu. Nej. Men vi går stadigvæk oven på en masse døde mennesker. Lad være med at vende op det. Ude på gårdspladsen, ja. Det er et stort gravkar. Der ligger munke i, no shit, i 18 lag. Ej, det er helt mærkeligt ikke at have sin mobil på sig. Det er sådan helt, man føler sig helt nøgen. Det er nok det, der er mest skræmmende for mig, ikke at have sin mobil. 1, 2. Hvorfor tæller du ned? Nu går vi i gang. Ej, vent, har vi ingen lommelygter med? Ej, vi forsøger at undgå at bruge lommelygter. Ej, jeg kan faktisk slet ikke lide det her. Men du kan se her, kameraet, det er vores øjne lige nu, så det kan fortælle os, hvor vi går. Nu er vi kommet ind i kirken på Børlum Kloster, og du kan høre, der er sådan en god akustik herinde. Nu kan vi lige prøve at kalde ud. Er der nogen? Fra nu af kommer jeg ikke til at klippe særlig meget videoen for at give jer den bedste og mest reelle oplevelse. Hvis der er nogen herinde, så gør vi jer ikke noget. Vi er bare kommet for at dokumentere, om det spøger her i kirken på Børnum Kloster. Og for at vise... Nej, undskyld, jeg ved, jeg kunne ikke holde den ende. Nej, men det er bare sådan, den kom højere og højere op. Jeg blev nødt til at få den ud. Vi vil også rigtig gerne vise Morten og Michael, at det er rigtigt, der spøger her på Børnum Kloster. At de får de samme oplevelser, som vi har fået i det her kirkerum. Ja, vi hørte det også. Det var så døren. Den er ikke lukket helt. Det lyder nøjere. Er der nogen herover ved døren? Det her kirkerum. Nej, den her ligger løst. Ej, lad lige være med at være så nøjeren. Jeg bliver helt nøjeren nu. Det er altså lidt skæve, for man ved, der ligger nogen herunder. Ja. Ej, stop så. Hallo, Michael, kan du ikke lige gå ved mig ved siden af mig? Du skal lige være ved mig. Hold helt kæft. Hvad var det? Jeg ved det ikke. Sådan der dør der. Det er sygt nøjeren. Nej, det er det papir her. Ja, det er det så. Er det? Fuck, jeg kan ikke. Dit ansigt, det er priceless. Skal vi
vi ikke sætte kameraet på den der, så? Jo. Hvor du spiser. Ja. Jeg har spist bolcher. Nu har vi den her ghostbox. Vi vil prøve at se, om vi kan få nogen til at snakke med os. Er der et sted, vi har prøvet, hvor den har sagt en sammenhængende sætning? Ja. Og det vil ikke kunne lade sig gøre, fordi den kører så hurtigt over radiokanalen. En lille maskine, der kan opfange spøgelserne. Det vil sige, at vi kan være heldige, at der er nogen, der rent faktisk gerne vil snakke med os i den her. Nu giver jeg den her til Morten, og så kan I bruge hans energi til at kommunikere med os. Fortæl os et navn, her Morten. Hvorfor skal jeg den? Man siger jo, at spøgelser udsender elektromagnetiske felter, og den her EMF-måler, jeg tænder nu, den kan opfange de her elektromagnetiske felter. Så hvis der er nogen herinde, og den her den blinker, så er det i hvert fald et godt tegn på, at vi ikke er alene. Og den synes jeg, du skal prøve at sidde lidt med mig på. Hallo, okay, kan jeg ikke lige sige et eller andet? Jeg er ikke så god til det her. Kan du fortælle, hvilket årstal du døde i? Hørte I også det? Jeg har svært ved at høre det. 8. Der blev sagt 8. Det var nøjeren, det der. Nice. Jeg får okay. Det sygeste kuldevisninger nu. 8. Nej, snak. Der er sgu hul igennem nu. Nu skal du snakkes. Hvad mere end 8? 5. Det der sker er, at vi får datoen den 8. maj 2001. Noget jeg finder mistænksomt er, at jeg finder denne mand, som ifølge internettet har været godsejer på Børnum Kloster, som er født den 8. maj. Fortæl os, hvad du hedder, så vi ved med 100% sikkerhed, at vi ikke er alene her. Igen. Der er en kvinde, der prøver på at sige noget. Sige noget igen. Du hører 2001, der er blevet sagt 5, der er blevet sagt 8. Og når den rammer en ganske almindelig FM-kanal, så siger den jo bare... Ja, det er jo ret nøjeren, ikke? Dig, der sagde 5 og 8, lav en lyd herinde. Saml al din energi og rør ved en af os. Ej, lad være med det. Skal det ikke røre ved os? Gå hen til Morten og brug hans energi til at manifestere dig. Rør ved ham, så han kan mærke, at du er her. Tag hans hånd. Tag fat i Mortens hånd. Der var en kvinde, der sagde noget. Ej, jeg får kuldegysninger. Så jeg kan ikke mærke noget. Skal vi prøve, Mikkel, og lige lade dem være herinde lidt alene? Nej. Så skal vi lige gå udenfor. Nu får du kameraet her. Viner I det der? Ja da. Skal vi være herinde alene? Ja da. Mikkel, du bliver ved mig. Nu får du kameraet her. Må jeg godt gå igennem det her? I må gerne gå igennem. Er der en port eller noget? Værsgo. Døren til helvede står åben. Værsgo. Til helvede? Hvorfor siger du til helvede? Det ved jeg ikke. Skal vi ikke have den der lommelygt? Nej. Hvorfor får vi ikke lommelygten? Så? Hvorfor går I så hurtigt ud? Hvordan skal vi finde ud igen så? Det skal vi. Nu bliver vi herinde, til de kommer tilbage, Morten. Nu skal vi se, om vi kan... Mikkel, vi finder aldrig ud. Det kan jeg ikke lide, det her. Kan du holde kameraet stille, uden at gå i panik, eller skal jeg holde det? Vil du holde det? Skal jeg holde det? Okay. Ej, Mikkel. Jeg skal lige have fat i kameraet. Jamen, så. Hvordan skal vi finde rundt? Vi har jo ikke nogen lommelygt. Nej, men vi kan jo dreje skærmen, så kan vi se på den, der kan vi jo se noget. Jeg prøver at kalde på noget. Er det okay? Ej, Mikkel, du bliver hos mig. Jamen, kom, du kan holde fast i mig, hvis det er det. Ja, det gør jeg. Det er sådan en lille ægtepar. Okay, undskyld. Vi står foran alteret. Okay, kalder du? Nej, jeg skal nok, eller skal jeg sige noget? Vil du prøve først? Okay, få den her til at blinke, hvis I kender Hakuna Matata. Morten, ej, ikke sådan noget. Har I set løvernes konge? Hakuna Matata. Okay, vi tager lige seriøst. Jeg prøver at tage lige seriøst. Det hedder Hakuna Matata. Hvis der er nogen ånder, som ønsker at kommunikere eller lave en lyd, så prøv at gøre det nu. Vi skal nok være helt stille. Hvis du bliver bange, kan vi så ikke synge en eller anden sang for sådan... Ikke at være bange. Så man bliver bange, så synge æblemand eller hvad. Jo, så synger vi æblemand. Ja, okay. Æblemand. Nej, ikke allerede. Nå. Hvis der er nogen, som ønsker at kommunikere, så lav en lyd eller manifestere jer selv. Hvad betyder manifestere? Det ved jeg ikke. Man viser sig. Nå. Morten, skal vi ikke prøve at gå lidt rundt? Vender vi kameraet om, så kan vi se på den skærm her. Ej, jeg får sådan en kvalme, men du bliver lige hos mig. Nu kan vi se, nu har vi det her at kigge på. Der var lige en ord. Mener du det der? Ja. Mikkel? Okay. Jeg vil gerne derind, Morten, bag det der gardin. Nej, det vil vi ikke. Gerne derind, Morten, bag det der. Kom og trin. Åh, det er højt. Jamen, jeg kan faktisk lyse den. Den lyser lidt, den her. Jamen, jeg kan
Ej, Michael. Jeg aner ikke, hvad der er herinde. Bare vær forberedt på, at der måske kan stå en statue eller andet, så ikke du bare går helt i panik. Ej, det er da helt vildt ulækkert, det her, Michael. Ej, det kan jeg ikke lide, Michael. Kommer du med? Er du med? Ja, jeg prøver bare lige at have en masse alderlys. Mon, jeg prøver lige at kalde igen, ikke? Ej. Og jeg bruger bare den her som lumpesløs. Jo, det jeg står lige og banker ind i. Og det er sådan en lysstag, jeg lige rammer. Ej, der er en flaske vin her. Michael? Nej. Vi drikker også fuld. Nej. Skal vi prøve at gå ned ad gangen, for jeg synes ikke rigtig, vi sjovere her. Ja, lad os bare komme væk. Det er mega nøje, at man kun kan se, hvor man går i kameraet. Er du med ude? Husk, der er tre. Hvis der er nogen fra den anden side, som ønsker at kommunikere, så lav en lyd. Vis jer for os. Kom herop og brug vores energi. Hørte du det? Hvad er det der, Michael? Det lyder som sådan en ulvelyde. Prøv at lave den lyd en gang til! Kan man se min ånde? Ja. Kan vi lige prøve at gå lidt væk? Kan man se den herover? Ja. Okay, så er det måske bare fordi jeg er koldt herinde. Der var også fugtigt på gulvet. Så det bliver stående her, mens jeg lige går op og skridt dernede? Nej. Hvis der er nogen, der ønsker at kommunikere, vil I så ikke godt please lige få den her til at blink, så vi lige kan få en rigtig fed YouTube-video ud af det? Ej, skal jeg sige det anderledes? Ja, det må du nok hellere, du fjoller det lidt okay. Meget. Okay, undskyld, jeg fjoller. Det var ikke meningen. Lige nu går vi oppe på en masse begravede biskopper. Ej, Michael. Men det gør vi jo, og det jeg har vi jo fået at vide. Vi ikke gerne lige blinke i den her, så vi kan få det overstået. Æblemand, kom indenfor. Nu åbner de døren. Nå, nu kommer de ind. Hej. Kald det engang, og så tror jeg, vi hørte en lille lyd. Så lad os gå derop, hvor der er mest spændende. Nej, hvad er det? Det er derop. Nu skal vi derop en tur. Taget betragtning af, at du siger, du tror på spøgelser, så er du da lidt nervøs. Jeg er ikke nervøs. Det, jeg er allermest nervøs for, det er faktisk at opleve spøgelser, tror jeg. I vil altså ikke noget ondt. Nej, vi har bare lige hørt en hel masse dæmoner, hvad ved jeg. Heroppe, der var det, at klaverianten ville gå, ikke? Ja. Heroppe har der været en klaverian, der nægter at gå op. Fordi der var noget negativt heroppe. Noget, hun ikke brød sig om. Og vi har oplevet herinde. Jeg har oplevet herinde. Ej, hvad er det her? Prøv at komme herover til mig. Her har vi oplevet, at lige her, hvor Nikolaj står. Jeg skal slukke din lygt. Ja, hvor Nikolaj står, der optræder der lige pludselig en tåge for. En tåge? Ja. Og det fanger du faktisk også på kameraet, så det kan jo, I kan se det klip lige her. Så det ser tåget ud. Gør det ikke det? Lidt dernede i hjørnet. Prøv at stikke hånden frem og mærke. Hvad mærker du? Kold og varm. Ja. Og i den tåge, før den optræder, der har vi ingen ånde. Altså du godt det der, man kan se, ligesom når der er koldt, at der kommer... Ikke også? Det havde vi også lige dernede. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan se det her. Prøv lige. Se. Inden vi gjorde det, inden vi så den, der var der ingen ånde. Nej. Da vi ser den, så er der en ånde. Og de har så fortalt... Det er de sygeste kuldegysninger lige nu. Oh. Gør du? Det gør jeg også. Ja, det gør jeg så også nu. Men jeg ved ikke, om det er, fordi I siger det. Ej, jeg ved ikke. Jeg er bare nøren på. Men, jeg ryster helt. Men før det, der har vi ingen ånde. Det lyder sygt meget, som du går nogen her. Jeg hørte det godt. Er der nogen her? Hørte du det? Jeg hørte det. Igen? Ja. Er det ikke papiret? Jeg ved det ikke. Hvad var det? Oh! Oh! Der er et eller andet herude, hvad var det? Jeg så et eller andet. Der var et dyr der. Et eller andet. Der var et eller andet. Du så det også. Jeg så det også. Jeg så ikke noget. Jeg kiggede den anden vej. Var det et dyr? Jeg ved ikke, hvad det var. Der var en sort sky, der gik forbi her. Det var fucking nøjeren, det der. Prøv lige at filme derhen, Michael. Der var et eller andet. Kan ikke lige lyse? Der er ikke noget lige. Prøv lige lys. Jeg så ikke noget. Hvorfor er det så meget, vi er snydt? Det så f***ing nøjeren ude, det der. Hvor var det, siger du? Hvor langt var det? Det gik lige forbi her. Ej, det er lige ved siden af mig, eller hvad? Kan I lige lys? Har det været lige forbi mig? Det gik. Det kom her. Gik den her vej. Det, jeg så det godt. Okay, jeg så godt det der. Og jeg så den to gange. Og det var som om, det var en... Hvad er der herinde? Ja, det er sådan en fangebro. Kan vi godt lige please tjekke, om der er en kat? Fordi jeg vil have, at det ikke skal være spøgelse. Der er jo ikke noget her. Hvor vej gik det? Den her vej. Det kom herover fra trappen, mand. Vi kunne høre noget, der gik på trappen, og så er det gået den her vej. Ej, jeg var lige ved siden af. Ej, det sted her, det er nøjeren. Ja, det er så nøjeren, det her sted. Ej, det her, det kan jeg simpelthen ikke lide. Ej, men kan vi ikke lige gå derind og se, om der er en kat? Prøv at se der. Nu skal du herinde.
Hvad? Hvorfor skal jeg derind? Du skal derind. Det skal jeg vise dig lige om lidt. Jamen, kan vi ikke lige tjekke, om der er en kat? Altså, jeg kan ikke... Der er ikke nogen kat. Der er ikke nogen kat. Så vil jeg ramme forbi os igen. Jeg kan ikke komme ned andre vej. Nu skal du have... Jamen, ind i det der rum der. Der er ikke nogen kat. Nå, kig ind i det der rum. Er der en kat? Der er ikke nogen kat. Der er ikke nogen kat. Men nu skal du herind, Morten. Og så lige efter det her, så skal jeg derind. Ja. Ej, nej. I låser mig ikke inden. Ej. Vi låser dig lidt inden. Må jeg godt... Nej, det mener jeg. Det gør jeg ikke. I låser mig ikke inden. Du er fanget. Sådan set i princippet låst inden nu. Det er fordi, at frygt har vi en teori om. Gør noget. Ved en. Mener I det der? Prøv at høre, det der, det kan jeg ikke lide. Det er rigtigt. Altså, du har selv taget kontakt til os, Morten. Det er sådan her, man gør. Men efterlader mig ikke. Ej, lad lige være. Det her, det kan jeg ikke. Nu forlader vi dig, Morten. Nej, og så får du lov til lige at være heroppe lidt alene. Ej, prøv det der gør så nu... Det gør I simpelthen ikke imod, det der. Nej. Det gør I ikke. Hvis der er nogen, så går ind til Morten. Ej, prøv, kan jeg ikke bare få en lommelygt? Please. Ej, lad lige være. Jeg har nøjeren. Hvis der er nogen, så please, lad lige være med at være her. Ej, kan jeg godt komme ud, please? Jens Hansen har en bundegård. Og der var mumu her. Æblemand, kom indenfor, æblemand. Hvis I kan den her sang, så syng lige med, spulser. Tak skal I have, pæremand. Ej, det her er det mest nøjende, jeg nogensinde har prøvet. Det her er det mest nøjende, jeg nogensinde har prøvet. Jeg kan ikke mere. Ej, må jeg godt komme ud? Må jeg godt please komme ud nu? Please? Jeg luk mig lige ud. Hvad f*** laver I? Det giver mig sgu da trauma for livet, det her. Jeg oplevede det noget. Nej, jeg oplevede ikke noget. Jeg lukkede øjnene og sang julebørnesangen. Ja. Er du okay? Hvad? Er du okay? Jeg ryster. Sejt nok alligevel. Det der, det var sejt. Det var ikke sejt, det var ulækkert. Det var virkelig sejt gået af dig. I kan ikke sige, at jeg lige ser sådan noget ulækkert noget, og så lukker mig derinde, hvor den potentielt kunne have kommet ind og nakket mig. Ej, nu, der er bare en f***ing skummel fornemmelse, når du kommer herop. Ej, det er helt vildt. Jamen, kan vi ikke godt komme ud herfra, please? Ja. Men nu har du prøvet lidt på egen krop at mærke, hvordan det er at være spøgelsesjæger. Jamen, det kan jeg ikke lide. Men Morten, der er jo ikke nogen kat. Hvis det var en kat, ikke? Det her er den eneste vej ned, hvor vi kom fra, og det så det ikke den her vej. Og vi har altså ikke stødt på noget endnu. Jeg kiggede lige derned, og jeg så det bare. Og så jeg det igen, altså lige med det samme tilbage. Så der var et eller andet? Der var et eller andet, om det var en kat eller ej, det, altså det kan man stadig ikke. Jeg er jo ikke sikker endnu. Altså prøv lige at høre, du lige sidder og synger æblemand. Ikke også? Så der er et eller andet, der gør noget ved dig. Ja, jeg er helt bange, jeg ryster helt vildt. Altså jeg ved ikke, om jeg kan se det. Det er super fedt. Hvad vil det godt gå det ja, der? Ja, det er ikke flere missioner til mig, tak. Hvad er det herinde? Er der en trap op? Er der en trap op? Ja, der er der blevet filmet julekalender her. Lars Hjortshøj oplevede noget på den trap her. Og nægtede efter sigende at være herinde alene efter den situation. Og der er langt op, jo. Og deroppe, dengang vi stod deroppe, da vi var her, der hørte vi de her. Hvad var det? Det kunne jeg også godt høre, det der. Det er som om, der er nogen, der sang. Lav den lyd igen. Der var den igen. Jeg skal lige ud herindfra. Jeg skal lige ud herindfra. Så nu vil vi give dig kamera, ja. Og så får du lov på egen krop og prøve at være alene. Okay, Michael, held og lykke. Tak skal du have, Morten. Nu venter jeg lige på, at drengene går ud. Nå, men lad os gå her og kigge. Åh, den knager den her trappe her. Må jeg lige tænde lyset en gang? Jeg skal lige se, at jeg ikke lige banker ind i et eller andet. Hvis der er nogen, som ønsker at kommunikere, så lav en lyd. Kom over til mig og brug min energi for at manifestere eller lave en lyd. I skal lige vide, at jeg kan intet se jer lige det der på skærmen.
Der var simpelthen en regning, jeg kan lige komme igennem. Jeg kommer ikke for at gøre noget ondt. Nu går jeg heroppe, hvor Morten og Mikkel så en skygge. Kan I ikke lade mig se den også? Jeg gør ikke noget ondt. Morten, din bums, nu fik jeg lige med chok. Jeg har ikke set nogen skygger, og jeg er sådan lidt, jeg vil også se det. Der er noget, det føles som om, der er energier deroppe. Ja, det er også. Noget, der sådan kribler i en. Okay, nu har jeg så ikke givet dig blink i den her, det må jeg så gerne gøre nu. Fat i min hånd, eller blink i den her, jeg har to valgmuligheder. Hold den der ud, hold apparatet ud fra den. Hvad? Fordi de kender jo ikke apparatet. Tag fat i min hånd, altså min højre hånd. Smider du tøj eller noget? Ja. Hvad sker der nu? Jeg brænder mig ud af min jakke. Du tænkte lige, hold da op. No. You can leave your hand on. Børlum Kloster, så er det nu. Giv os et svar på, om der er et liv efter døden. Jeg tror ikke på det. Vi eksisterer ikke. Rør ved en af os. Skub til en af os. Lav en lyd. Jeg får den her til at blinke. Jeg vil have mere. Jeg hører sådan en hæs stemme til. Yes. Okay. Aggressivitet. Hvis det er et liv efter døden, hvorfor er du så ikke der? Hvorfor er du her? Hvis I munke, som har været her i kirken, har syndet ved at besøge kvinder i et andet kloster, så lav en lyd. Det er ikke specielt munkeagtigt at læse sig over til kvinderne. Er I liderlige svin? Yeah. Ved du forresten, hvornår spøgelserne har fødselsdag? Nej. I næste uge. Skal vi sige, det var det nu? Jeg tror, det var nok det. Nå Morten, nu har du prøvet at være med på spøgelsesjagt. Ja, det må man sige. Vildt, vildt fedt. Jeg så ikke noget. Jeg har hørt noget nogle gange. Den ene gang hørte vi, det var i starten, der hørte vi begge to et eller andet. Det kan jeg ikke huske. Tak fordi I måtte komme. Og det var, ja, så siger ja, tak for det. Det var sygt. Det går bare. Ja, vildt væk. Ej, det var hyggeligt. Umiddelbart har det her stadig ikke fået mig til at tro på de her spøgelser. Det var en skræmmende oplevelse, fordi man nærmest kun kunne se noget i kameraet. Det var mærkeligt, at radioen begyndte at sige nogle tal, selvom at den kører sådan dun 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 igennem alle radiostationer. At den så ligefrem kan sige tal. Og så også i forhold til det, vi spørger, at det også at den også siger et tal. Skyggen vi så var nok bare en kat. Jeg kan selvfølgelig ikke være sikker, men jeg er 90% sikker på, at det var en kat. Det har stadig ikke fået mig til at blive overbevist om, at der findes noget imellem himmel og jord. Men det betyder også, at spøgelsesjagten den er ikke slut endnu. Smid like for flere episoder. Husk at tjekke Mikkel og Nikolajs. Er der nogen program ud nede i beskrivelsen? Vi ses i min næste video. Hej hej.